Christian E., der har spillet færdig. Det er spændende med ham her. Vent til du kan se, de tager den op, og så kan vi bare lukke, så kan vi lade være med at gå mand. Nu laver Segun. Venstrefodet stopper, fører den godt frem her. Singh. Og 20 minutter er der tilbage. Og Middelfart, der jo ser ud til at tage 3 point hjemme mod FA 2000, så kan man altså ikke gå forbi dem i den her weekend. Minutter resterer der. Rigtig fint afsæt, de ser ud til at få her. Års fremad ind imod næste opgør, som er på udebane mod FA 2000. Et andet bundhold her i anden division. Der skal vi have mere. Og gå hjem på Gustav Junge, der er kommet ind her, kan vi se med nummer 12. Tilbyder så her. Sublim. Anden halvleg, de har fået sat sammen. Års fremad lige præcis den reaktion, de skulle ud at vise. From. 3-1 målscorer Lukas From. Ja, der er ikke nogen med her. Ja, det ser ud til, at tanken er tom hos HIK-mandskabet. Ja, det er Lukas Lykkegaard. Aflevering. Ja, han styr på den der, Olav Segun. Spiller med sådan en dejlig ro, synes jeg. Og nu skal de bestemt ikke nå noget. Vi har set HIK. Jeg vil ikke sige træk tiden, men i hvert fald være meget, meget grundige omkring mange situationer. Og ikke ligefrem skynde sig. Og det er jo også det, vi ser fra Års fremad nu med god grund af muligheder for mere. Emil Junge får lagt på tværs. Her er hårdt sammenstød. Ja, får han lige afmonteret Mathias Vels. Nigerianeren her. Og må ikke også, han er udset som en fast starter på Morten Dam Kjærgaards mandskab. Det er godt det her, Emil Junge, retningsbestemt tæmning. Daniel Harbo. Så er det Singh. Ribe overvejer lige, om han skulle fyre kanonen afsted. Kirkheiner her over imod Frederik Høgh til 2-1. Så var han der. Års fremad. Har nu taget et skridt ned ad karrierestigen. Peña og reducerer 1-3, og så har vi en fodboldkamp. Og det er selvfølgelig utrolig vigtigt for FA 2000 at komme godt ud til anden halvleg ovenpå en halvskidt.
Og det kan selvfølgelig godt være, at det er en smule for optimistisk at tro på point, hvis man holder med FA 2000. Men det handler om for hjemmehold nu her, det er jo at gå ind og leve. Og den skændbarn i sandhed for Samir Heide. Efter 12 minutter var Frederik Høgh på pletten, gjorde det til 1-0. Og sammen Frederik Høgh